Hej folkens, her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Okay, vi nærmer os det der mål der, men jeg tænker lige at tage en enkelt tur, og jeg vil jo gerne sydpå, mere sydpå, men hvis vi kigger på, på job, nej, quick job. Freight market, og trykker der, hvor vi er, så er der en gravko, som tager os et godt stykke ned i den sydlige del af Tjekkiet, til 6400 euros, hvilket jo ikke er helt dårligt, men hvis vi nu kigger på den her i stedet for og ser det samme sted, så er der et lokomotiv. Et freaking lokomotiv. Og det kan godt være, at den tager os nordøst på. Op i Polen. Til Warszawa. Warszawa? Warszawa? I don't know. Noget den dur. hvilket, er det ikke noget med det hovedstaden i Polen? Nu er jeg jo totalt dum til geografi. G-dansk. Hvad er forskellen på G-dansk og dansk? Man siger måske bare alle ord med G foran. Undskyld. Så jeg tror altså, vi tager lokomotivet. Og det er mere fordi, det er jo freaking sejt at køre med et helt lokomotiv bagpå. Jeg tænker, den bliver nok monstersvær, men jeg, som jeg lige husker Polen, så er Polen, altså godt være de her bjerge og sådan noget, men jeg tænker ikke, det kan være så slemt, så det skider jeg med, vi prøver bak, yep. Og der holder ikke nogen lastbil, jo det gør. Skal vi sige, der holder ikke nogen lastbil der, men det gør det så. Okay. Må vi se, hvor stort det der lokomotiv er. Det kan godt være, det bare en model måske. Ja, okay. Ikke fordi den er sådan super stor. Det var faktisk pænt dårligt kørt, det her. Et eller andet sted. Altså, på en skala fra 1 til 10, så synes jeg faktisk, det var ekstremt dårligt kørt. Fik lavet butterfinger igen. Jeg husker forkert. Jeg skal sådan bare gear, så det er kontrol. Jeg har ikke nok knapper på min controller til rent faktisk at køre gearskifte. Se om jeg kan nå at dreje den til, hvis jeg nu lige drejer lidt den vej. Og så drejer jeg den. Lige hen i forgear. Forgear. Fremad. Også lidt sjovt, at fremadgearet hedder drive. Fordi jeg tænker, man kører vel også baglæns. Hvorfor tager den så lidt mærkeligt? Er det fordi, jeg rent faktisk ikke kan trække den, eller? Og jeg får stødt på. Lad os ikke lige se, kom. Nu lige at dyrke det her. Og break den. Jeg tror altså lige, det kræver nærmere inspektion. Hvor katten er det der kamera nu henne? Det er mig, der er blind. Bank, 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 bank. Nej, den kan være hernede. Den er der. Så det er jo ikke et lokomotiv, som trækker, hvad hedder det så? Trækker passagervogne.
må man sige. Vi skal lige have en... Er det ikke sådan? Kunne det godt være. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Ja, sådan. Og vi skal måske lige have rotorblinkene på. Sådan. Der går også rotorblink bag. Åh jo, der er ikke der. Jeg må gerne køre 80 km i timen med et lokomotiv. Men med en stor firkantet kasse må jeg kun køre 60, og jeg skal have følgevogn. Det er god mening. Åh, den er tung. Åh, den er med altså at få lov til at arbejde. Er du så færdig? Det er så lidt sjovere at køre med sådan en, end at bare køre med en box-trailer. Jeg tror, den sidste box-trailer, vi kørte med, har nok været omkring lige så tung. Godt nok lov til at flytte nogle kilo. Ja, jeg vil gerne... Det er måske ikke nødvendigt. Nej, det er ikke nødvendigt. Jeg skal alligevel ud i det yderste spor her. Åh, oh, vent lidt. Crap i helvede. Åh, oh, røvhuller. Godt lige at give mig plads. Åh, den. Åh, ja. Nå. Vi snakker... Åh, crap. Hør nu for Helgoland. Jeg vil ikke holde her og blomster hele dagen. Jeg kyssede bare din bil. Kom nu. Og vi snakkede lidt om sidst. Forhånden er sådan lidt overvejer måske at købe en ny bil. Vi har faktisk også lidt snakket om at lease den, fordi vi ved sgu egentlig ikke rigtigt, hvad vi vil. Okay, nu det gider jeg altså ikke at vente på. Til videre har jeg ikke fået en bøde for at køre ind hjem. Den kommer nok der. Nej. Hvad, det spawnede han, eller hvad skete der? Eller kørte han... Nå, det går bare en fald den vej. Lige meget. Men vi faktisk også lidt snakke om at lease, fordi at... Vi var lidt inde og undersøge det, og sådan i den der prisklasse, vi overvejer lidt at købe bil i. Fordi Peugeot'en, vi kører i, det er sådan en 250.000 kroners bil. 200-250.000. Og har jo de... den komfort, den klasse nu engang har. Det er klart, der er forskel på, om du giver 250.000 eller 150.000 kroner for en bil. Selvom jeg tror, man får lidt mere, man får lidt mere tilbehør. Jeg ved ikke, om man får mere bil for pengene, fordi det tror jeg er forkert. Jeg tror egentlig ikke, der er sket den helt vildt store forskel på, hvad skal man sige, motoren og gearkassen og den del på 10 år. Det tror jeg ikke. Det er mere det her med, at i dag der får man jo autopilot og limiter og bluetooth radio og en eller anden form for touchskærm til at navigere rundt i. Og hvis man ellers skal finde ud af at så koble det sammen med sin mobiltelefon, så har man det pludselig GPS på en stor skærm og sådan nogle ting. Altså, det er det, jeg tror, der følger med i dag i forhold til gamle dage. Så hvis vi købte en bil igen til 250.000, tror jeg, vi får mere tilbehør for pengene. Varmesæde og sådan nogle ting. Men hvis man tager den klasse bil, som vi forestiller os, at det er nok det, vi skal have, så vil det koste os det samme om måneden og lease det, som det vil gøre at betale af på et lån. Og det er måske også en sandhed med modifikationer, fordi jeg tror egentlig, at billånet i dag der ligger procentmæssigt væsentligt lavere end det, vi havde. Vi havde et afdrag på, var det 3380, tror jeg,
på den gamle Peugeot, det var kun et 7-årslån. I dag, der får man 8-årslån. Og så forestiller jeg mig, at renten den er væsentligt lavere, end den var for 10 år siden. I dag kan du fandme få en negativ rente, det var fuldstændig sindssygt. Jeg er godt klar over, det er sådan lidt voksen snak det her, fordi det er jo der, hvor man er i livet, kan man sige, om det er voksen snak eller ej, men og problemet er lidt, vi ved ikke rigtigt. Skal vi sælge huset og godt flytte tættere på byen? Der er mange af vores venner, der bor i byen, så det kunne måske være meget rart at komme lidt tættere på dem. Man har lidt nemmere ved at se dem, i stedet for at skal køre en time og 20 minutter i bil. Og der er en af os, der skal holde os sæt og sådan noget, så det er sgu lidt nemmere, hvis man bare kunne hoppe på et tog og så køre til, I don't know. Så kunne jeg fedt nok, hvis du er inden for S-togsnettet, så man bare lige går op på et S-tog, ikke? Så kan man jo fandme komme, hvor man vil i København. Inden for en overkommelig tid, ikke? Men det ved vi ikke, om vi gør. Det kommer sådan lidt an på med jobmuligheder og hvordan det sådan lige sådan udfolder sig. Med underlige omstændigheder vil det jo ikke blive sværere at få et job, hvis man bor tættere på byen, for det er oftest det, alle jobben er alligevel. Så jeg ligger og pendler til Tørstrup. Men ja. Altså det er jo lidt derfor, vi overvejer måske lidt at lease, fordi hvis vi køber en bil nu, til det behov, vi har nu, så vil en dieselbil klart være foretræk. Altså for en dieselbil er... En dieselbil kører bare langt på literen. Og dieselen er halvanden billigere end benzin. Kom så... Break. Ej, det er smukt. Den flader lidt ud. Ingen bøde. Yes, ingen bøde. Og selvfølgelig i forhold til, at man skal tænke grønt og sådan nogle ting, så vil det jo være fint nok, men... Altså... Jeg synes godt, jeg har for langt til at køre. Og jeg hørte sådan en... De havde sådan under valget. Der har lige været folketingsvalg i Danmark, hvis ikke I er klar over det. Eller ikke har lagt mærke til det. Og der har man jo snakket rigtig, rigtig meget om grøn omstilling og sådan nogle ting. Og der på P3, der havde de... I hvad katten hed den så? Det hed et eller andet med... Jeg kan ikke huske, hvad programmet hed. Men lige meget, de havde sådan en mand inden for D2, som arbejdede med elbiler. Og så havde man så muligheden for at stille en masse spørgsmål til ham gutten, og der er sådan, kan man trække en trailer med en elbil? Og så sagde han, ja, det kan man sagtens, det er ikke noget problem. Det eneste problem er jo, at man som bilfabrikant jo ikke kan sige, hvor langt batteriet så holder, for det kommer an på, hvor tungt du læser traileren. Men du har sagtens kommet en trailer på en elbil, og du kan også sagtens trække en campingvogn, det er heller ikke noget problem. Så det er bare... Er motoren stor nok til at gøre det? Og når den så endelig trækker den, så vil den så bruge væsentligt mere strøm, end når den ikke trækker campingvognen. Men det giver også meget god mening, fordi en bil, der trækker en campingvogn, alt efter hvor stor campingvognen er, jo mere brændstof bruger man. Så det giver meget god mening, at det er det samme med en elbil. Men en af de der ting, som jeg sådan lidt, der lidt holder mig igen, det er den her med, at du har... Alt efter vejr, og om du hører musik, om aircondition kører, og sådan nogle ting. Så har du et sted mellem, og alt efter model og størrelse og sådan nogle ting selvfølgelig, så har du et sted mellem 300 og 500 km indladning. Og det er jo teoretisk set fint nok. Jeg kan sagtens køre på arbejde hjem igen, uden at skulle bekymre mig. Men hvis jeg nu sætter den i laderen, og laderen ikke kommer til at tage ordentligt fat og sådan nogle ting, så skal jeg faktisk være bekymret, når jeg skal køre hjem fra arbejde. Især om vinteren, hvor det er koldt. Fordi hvis der nu kun er 300 km i en ladning, så er jeg altså rimelig tæt på at køre den helt i bund. Så det kan godt være, at jeg skal overveje at køre med alt lyset slukket og ingen radio. Og ingen aircondition. Og vinduerne oppe, også selvom der er 37 grader udenfor.
Fordi ellers så skaber den for meget modstand, så det ender med at løbe tør for batteri. Men igen, så de 300 km er nok også mere rigtigt om vinteren, og om sommeren, så er det måske mere. Så er der hele den her med, når du så kører galt i en elbil. Så kan du være uheldig, at din bil kører galt på en måde, hvorpå at batteriet begynder at aflade til stillet. Og så bliver du jo faktisk ristet til død. Så er der hele den her med, hvis din bil bryder brand, og der bryder brand i batterierne, så kan de potentielt set eksplodere. Det er der jo selvfølgelig også en risiko med, når vi snakker brændstof og sådan noget. Så på den måde er det jo heller ikke som om, at jeg skal gøre elbilen mindre sikker. Så er der den her med, at bilen ikke rigtig kan høres, når du kører ind i byen og kører langsomt. Og der kommer nok snart nogle regler omkring det her med, så skal din bil til at have nogle højtalere, der peger ud af til dig, som så har en motorlyd. Eller en lyd, som du selv downloader og installerer. Og hvis jeg får en elbil på et eller andet tidspunkt, så skal jeg helt sikkert have motorlyden for bilerne fra The Jetsons. Det kunne være grineren. Anyways. Nå, de spurgte så ham der forskeren for DTU, eller DTI. Jeg kan sgu ikke huske, om det var DTI eller DTU. Det har nok været DTU. Hvad ville han anbefale, altså, hvis man havde skulle køre 150 km, jeg mener rent faktisk, de brugte 150 km om dagen som eksempel. Hvad ville han så anbefale, at man gjorde sådan? Hvad var det mest miljørigtige? Så siger man, altså, umiddelbart så ville han anbefale, at folk så købte en dieselbil. Fordi sådan i forhold til, hvor mange gram CO2 den udleder per kørte kilometer kontra en benzinbil, kontra en elbil, så var der ikke stor forskel på elbilen og dieselbilen, men der var stor forskel på dieselbilen og benzinbilen. Så også hele den der diskussion omkring det her med, skal man til at forbyde dieselbiler at køre i store byer og sådan nogle ting. Altså, der er nogle partikler ved forbrændingen af diesel, som der ikke er ved forbrændingen af benzin. Og sådan er det er sådan nogle søde partikler og sådan noget. Ikke at jeg ved 100% hvordan der vil ledes. Og så har man jo som partikelfilter på sin dieselbil, hvilket jo bare er genialt, fordi et partikelfilter, den reelt set gør, det er sådan set i citationstegn bare at det eneste den gør, det er bare at, skal man sige, gøre partiklerne mindre. Og så er der ikke nogen mulighed for vores næsehår og sådan nogle ting til at tage de her partikler, så de ryger direkte i lungerne. Så måske er det en meget god idé at få ud af byen egentlig, med nærmere eftertanke. Anyways. Nå. Så konklusionen, og det var en lidt lang omvej, men konklusionen må ligesom være, at indtil batteriteknologien og elbilerne bliver lidt mere valide, så tænker jeg, at en dieselbil for mit vedkommende er en god idé, fordi jeg har over 75 km på arbejde. Så jeg kører. Ja, jeg kører jo så. Men helt ærligt, hvad vil du have, jeg skal gøre? Så det tænker jeg lidt, at det bliver. Og så er leasingprisen sådan cirka det samme, som hvis jeg købte bilen selv. Bortset fra, at jeg ikke har udbetalingen, så jeg skal ikke lægge 50.000. Eller 55.000. Fordi udbetalingen er cirka 20% af bilens værdi. Så det må jo være 20.000. Den får lov til at kæmpe. Det må være cirka, hvis det er 200.000, så må det være 50.000, der er 20%, ikke? Eller kan jeg ikke regne? Det er mig, der ikke kan regne, ikke? Og 25% af 200.000 er 50.000. Det må være 40.000, undskyld. Yes. Det er 40.000 plus, at vi skal lægge udbetaling, hvis vi skal købe bilen. Plus, at vi så laver et lån, hvis man laver lånet på den længste løbetid, og hvorfor skulle man ikke gøre det? Altså, der er ikke nogen grund til som sådan at sætte sig hårdere end nødvendigt.
Jeg tror man kan vælge. Jeg tror godt man kan vælge at lave et 5-årigt lån. Og så tror jeg den hedder 8 år. Så det er 5 eller 8 år man så binder sig til bilen. Og så må jeg sige med jamen jeg ved sgu ikke. Det kan godt være det sådan ender med at blive det samme. Men det er det vigtigste for os i hvert fald, at et eller andet sted man ikke binder sig til bilen på samme måde. Har man et 5-årslån, så er det jo, altså, du skal dele mig langt til. Der skal ikke være ret meget tilbage af lånet, før du kan sælge bilen og stadigvæk få dækket det du skylder i bilen. Der er det måske lidt bedre og lidt nemmere. Skal lige koncentrere mig. Og måske lidt bedre at lease den, så man laver en leasingaftale på 3 år. Og altså jeg forestiller mig lidt at vi vælger en 100% en 100% løsning, altså hvor det eneste man selv gør, det er at købe og fylde benzin på. Jeg tror faktisk godt man kan lave leasingaftaler, hvor der følger et benzinkort med. Hvor man så bare kan tanke fra. Og så har man jo betalt for bilen, man kører 40.000 om året for eksempel. Og så har de udregnet en gennemsnitlig dieselpris eller benzinpris. Og så kan du bare tanke uden at skal tænke på noget, så betaler du bare den samme pris hver måned. Det er jo en måde at gøre det på. Og så er det jo fint nok. Ja, så er du røde ører, hva'? Så du ligger og kører for stærkt. Men vi tænker i hvert fald at have en løsning, hvor alt er med. Sådan ellers. Service af bilen og dækskifte og ting og sager. Man ikke skal tænke på noget. Også fordi, jeg tænker ikke, at vi skal lease igen bagefter. Så man kan jo lige så godt, hvis man gør det, kan man lige så godt prøve luksusløsningen. Men jeg tror ikke, det bliver så meget dyrere, fordi i dag, altså, Fone og jeg har jo sat budget op, og vi sætter penge af til omkring 5 eller 8.000 i service og dæk hver tredje år, både sommer- og vinterdæk, og sætter penge af til benzin og sådan nogle ting. Og hvis man dividerer det ud til 12 måneder og lægger det sammen til det, man betalte på et lån, plus forsikringen og ting og sager, så havner man på de samme cirka 38. I stedet med 35 38.000 for en leased bil til en 250.000. Så altså, jeg tænker heller ikke, at man som dem, der leaser bilen, de er, vil lige se, hvor den er henne. Hvor vi jo næsten kunne gøre sådan. Det er jo simpelt, hvis vi kører sådan ind, og så hen, og så bakker ind. Ja, lad os prøve det. Gå lidt op ad bakke. Så det sidste, ja. Et sted mellem 3500 og 4000. Vil det komme til at koste, og så lease en bil, alt inklusiv, til omkring 200-250.000. Og det vil jo være cirka det samme, vi selv satte af. Så jeg kan ikke, se, hvorfor vi ikke skulle gøre det. Og så har vi 3 år til sådan ligesom til at beslutte os for, om vi vil flytte og prøve at sætte huset til salg og få det solgt. Og så har vi måske kun et år, fordi planen er lidt, hvis vi kommer tættere på mit arbejde for eksempel, så har jeg ikke behov for en bil. Jeg kan bare tage toget. Altså, hvorfor skulle man så det? Og hvis man kommer rigtig sæt på, så kan man tage cyklen. Så kan man spare den ene bil, ikke? Så vil jeg altid ud og købe en ny bil. Og det kunne jo så være en elbil. Sådan, så det giver mening at have en elbil. For os i hvert fald. Så kommer så hele det her elbil, så løs, ikke? Det kunne sgu være meget rart, hvis man kunne tanke en elbil lige så hurtigt, som man kunne tanke en almindelig bil, ikke? Så jeg forestiller dig at køre på bilferie i Europa. Og så hver 300-500 km, så skal du lige sidde i 6 timer for at lade batteriet på en tank. Jeg ved altså ikke, det kan godt være, at dit
ladestander, der er på tanken, at de kan lade dem lidt hurtigere, fordi det er en lyn-lyn. Altså, næsten nødt til at køre fra hotel til hotel, og så være sikker på, at hotellet har stander ledige til, at du kan lade din elbil. Men ja. Det bliver jo nok rigtig, rigtig godt i fremtiden med de her elbiler. Lige nu, der i den situation, vi sidder i, der tænker jeg ikke en elbil. Er super interessant for vores vedkommende i hvert fald. Men hvis I er uenige, så smid gerne en kommentar ned i kommentarfeltet. Det kan godt være, at I tænker, at jeg er fuldstændig hjernedød, fordi jeg bare afviser en elbil på den måde. Det kan være, at I ved noget, som jeg ikke ved, fordi jeg må aldrig om, jeg har ikke læst så meget op ind på elbiler, som man måske burde gøre, hvis vi skulle ud og kigge på en ny bil. Men det er mere, fordi jeg har udelukket den lidt på forhånd. og det er måske forkert, men så smid en kommentar. Og ellers så tænker jeg, at det var video. Den her gang, det passer jo sådan set meget godt. Jeg fik snakket hele vejen, for en gang skyld. det kan godt være, at jeg fik ramblet lidt, men jeg håber, at I synes om video, og hvis I kunne, og kunne lide videoen, så smid en tommelfinger for at vise jer support. Og så vil jeg bare sige, tak for supporten. For jer er der har subscribet. For jer der er nye, så overvej at subscribe og være med i vores lille community her. Det sidste jeg bare vil, det er at ønske jer en rigtig rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.